Det her er Skala FM Forborg. Den her snak med Ole Billum, den starter i dag i Åstrup på Eskemosekyden. Vi står herude for nummer 66. Ole, det er ikke bare dit barndomshjem, men det er faktisk også her, at sådan din professionelle karriere startede. Ja, det er rigtigt. Jeg startede herude som maler i 1992. Der boede mine forældre, og der startede jeg med at lege værkstedet hos min far og startede som maler der. Din far, han var autolakerer, og du var selv maler. Hvorfor det her værksted, og hvorfor skulle starten være lige præcis her? Jamen, som maler, der arbejdede jeg jo hos folk om dagen, og på værkstedet kunne jeg gå om aftenen og arbejde. Så det passede lige ind i mit kram, at jeg kunne være 2 steder i samme døgn. Ja, så du udnyttede døgnets 24 timer godt til at få arbejdet. Hvornår fandt du ud af, at du skulle være dig selv? Fordi i 92 startede du jo ikke så forfærdeligt langt hen i din erhvervskarriere. Jamen, jeg fandt egentlig ud af det efter, at jeg fik en skade som håndboldspiller. Der fandt jeg ud af, at jeg var nødt til at bruge al min energi på noget andet, og det blev ikke som håndboldspiller med den skade, jeg havde fået. Jeg sprang korsbånd i højre knæ. Så jeg var simpelthen nødt til at bruge min energi på noget andet, og så var jeg uddannet maler og tog chancen og prøvede at starte selvstændigt dengang. Før musikken, der var vi på Eskemosekyden i Åstrup. Det var her, at erhvervseventyret startede for Ole Billum. Nu er vi tilbage i Forborg og er på kontoret på Kanalvej. Og Ole, fra at du stod i fars malerkabine i Åstrup, og så til i dag, der er jo sket så meget, at det kan vi slet ikke få plads til i det her program. Men hvad er status egentlig i dag? Fordi det er svært selv for os her i Forborg, der kender dig godt, og få et overblik over, hvad er det egentlig, du laver? Jamen, det kan jeg jo egentlig godt forstå, det er. Det er jo mange, der spørger mig om, hvad er det egentlig, dit job er, Ole. Men kort fortalt, jamen, så har jeg jo startet en del virksomheder igennem tiden, hvor jeg har fået nogle rigtig dygtige mennesker til at starte med ansat, men det er så også nogle af dem blevet medejere af tingene og købt sig ind i det, og driver sådan set nogle af virksomhederne i dag. Pluscode blandt andet, som vores industriafdeling hedder, er der 2 medejere med, Mads og Marcello, og Fynske Farver, som Morten Raft er medejer af. Og det er jo bare noget af det, og så har vi vores administration i Forborg, hvor jeg selv har en plads, som der egentlig styrer alle tingene omkring økonomi og bogføring og telefoner og styring af sådan set alt, hvad vi har omkring ordre. Det ligger i Forborg i dag. Men det er jo ikke kun malerfirmaer og malerrelaterede firmaer, som du har i dag, fordi da jeg var forbi din hjemmeside, der kunne jeg jo også se, at der er et ord som ejendomsudvikling, der fylder rigtig meget. Jamen, for i 99, der blev jeg meget optaget af det her med ejendom og begyndte ind i at kigge på det som en sjov ting. Og så senere hen, der blev det egentlig det, jeg har lyst til at arbejde med selv. Og det er egentlig mit job i dag, det er at udvikle vores ejendomsselskaber og købe og sælge ejendomme og udlejning af dem, og det har jeg stor interesse for stadigvæk, så det er en stor del af mit job i dag. Og hvor mange ejendomme, hvis du skal give et bud, hvor mange ejendomme ligger der så i selskaberne efterhånden? Ja, det burde jeg jo lige kunne svare på, sådan lige under hånden. Jeg har solgt dem, jeg har på Sjælland, de fleste af dem. Men jeg vil mene, jeg har omkring 30 erhvervsejendomme tilbage. Og det er rigtige tal, eller er du stadigvæk på udkig efter flere ejendomme, som du vil udvikle på? Jamen altså, jeg bliver tilbudt ting, når man har haft tingene, som jeg har i mange år, jamen så har man jo ikke sådan så mange ansøgninger ude omkring. Der er folk jo flink til at henvende sig og sige, Ole, vi har den her ejendom, eller vi har det her firma, og var det ikke noget for dig at kigge på og eventuelt købe? Og det er jo hver uge, så altså, kommer der et eller andet, så er jeg ikke sådan ikke kigger på det, eller vil tale om det, men altså ellers så siger jeg jo som regel hele tiden, at jeg har jo det, der passer til mig lige i øjeblikket.
Jeg er stadig på besøg hos erhvervsmanden Ole Billum, og jeg lavede jo faktisk et lignende portræt af dig for, ja, det er vel efterhånden ved at være en 10 års tid siden. Der fortalte du mig, at planen var, at når du fyldte 40, og det kan jeg jo godt sige uden at fornærme dig en del år siden, at du gjorde det, der vil du afvikle, hvad du havde, sælge dit firma, og så skulle du til at leve et andet liv. Men du er her jo stadigvæk. Ja, men altså det gik jeg jo sagde, siden jeg startede, da jeg var 22 år, at når jeg blev 40 år, så ville jeg simpelthen gå på pension og lave noget helt andet. Og det var altså ligesom sådan en drøm, der nok holdt liv i mange ting, og så er det kommet tæt på, og ligesom de her gode mennesker, jeg havde ansat, der var tæt på mig, sagde, Ole, nu er der kun et år til du fylder 40, hvad har du egentlig tænkt dig? Så der lavede jeg egentlig en ny revurdering af hele det her setup, og må sige, at nu har jeg ikke nogen sådan lige deadline for at sige, at nu går jeg på pension, når jeg er 50, eller det har jeg nok revurderet lidt. Så der ligger ikke nogen færdigsyet plan for, hvad der skal ske? Jeg har egentlig ikke sådan en helt klar køreplan. Altså jeg har gjort mig nogle tanker omkring nogle ting, som jeg har talt og tænkt om i mange år, jeg gerne vil, og det prøver jeg at forfølge, men altså det er ikke nogen planer at stoppe. For et øjeblik siden, der spurgte jeg dig om, hvor mange ejendomme du egentlig administrerer i øjeblikket. Du sagde sådan omkring 30. Sidst, at dit årsregnskab blev offentliggjort, der kunne man jo se på din egenkapital, at det er jo frygtelig mange millioner, du er god for. Hvor meget betyder det egentlig for dig? Betyder det mere for andre, end det gør for dig, hvad der er plus på bogen? Jamen, jeg tror da nok, at min bank synes, det er godt, at jeg er plus på bogen, når jeg snakker med dem. Men det kan godt lyde sådan lidt forkert, men det er egentlig ikke det, der fylder mit hoved sådan til hverdag. Altså, jeg er stadigvæk sådan skruet sammen, og jeg vil gerne vide, hvad tingene koster, og stadigvæk gerne handle, og det, der betyder rigtig meget for mig, det er, at vi har nogle ting, der fungerer. Og så er det her med, at der er nogle mennesker omkring en, der giver god energi, og som vil være med til at skabe og få tingene til at ske. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Og så selvfølgelig er der økonomi i alting. Alt, hvad man har med forretning at gøre, er der økonomi i. Men der er også rigtig mange mennesker bagved det, og det betyder egentlig meget for mig. Der var en gang, jeg var ansat i Dansk Supermarked, og der havde man i den afdeling, jeg var nede i kælderen, sådan en stor computer, der hele tiden stod og talte. Hver gang der røg en vare over båndet, så blev den lagt til, og man havde sådan tal, der talte op konstant, og så kunne man se, hvad der var kommet i kassen den dag, og den uge, den måned, det år. Hvor meget er du egentlig god for? Har du sådan en mail, der tækker ind jævnligt, hvor der står, så mange penge er jeg god for? Ikke på den måde. Det kunne vi godt have, og jeg kunne også godt se det hver dag næsten, hvis jeg ville. Men det er ikke jeg får det ligesom gjort op en gang om året, og selvfølgelig løbende det passer heller ikke, at man ikke har fokus på det. Men jeg går ikke sådan hver uge eller måned og tænker, ej, nu har jeg tjent det, eller nu er det er ikke det, mit fokus 100% ligger. Men alligevel som erhvervsmand og som handelsmand, så har man da fokus på, hvad man tjener. Men det er ikke sådan, jeg har en mail hver dag. Men altså alle, der er omkring mig og det her hus, som der administrerer vores ting, kan jo se, hvordan tingene udvikler sig måned for måned. Det er en del af det setup, vi har. Folk siger jo gerne, at det allerstørste, det er at tjene den første million, men bliver det også noget særligt for dig den dag, din egen kapital runder 100 millioner, hvis du når dertil? Den nærmede sig 90 i det seneste regnskab. Ja, det er selvfølgelig et godt spørgsmål. Det er ikke tænkt over, men det er da egentlig en god pointe. Det vil det da helt sikkert gøre. Men omvendt så må jeg sige, at nogle af de sidste år, der har jeg også tænkt, hvad er det egentlig, man kan bruge sådan en egenkapital til? Fordi det er jo ikke rene penge, man har stående på kontoen, og det er jo egentlig sådan lidt sjovt, hvad man skal gøre med det i fremtiden. Men det er rigtigt, det vil jeg da egentlig synes om, når jeg runder der en dag.
Du lytter stadig til Skala FM Faaborg, og du er stadig i selskab med Ole Billum Jensen og Henrik Poulsen, og vi er i gang med en snak omkring Ole Billum og den virksomhed, som han driver med udgangspunkt i Faaborg, eller der er jo faktisk flere virksomheder. Og lad os bare holde fast i det med Faaborg. Nu hørte vi i starten af udsendelsen her, at udgangspunktet var Åstrup hjemme hos dine forældre, hvor du startede i fars garage. Du er rykket lidt tættere på storbyen, i hvert fald kommet til Faaborg fra Åstrup. Men hvorfor er du blevet her? Fordi tidligere, da vi talte om det her program, der fortalte du mig, at du er tit i Odense, du er ofte i København for at holde møder. Men udgangspunktet bliver ved med at være Faaborg. Hvorfor? Jamen, jeg elsker at være her, og det er jo ligesom, det er jo her, jeg føler på en eller anden måde, jeg hører til. Og selvfølgelig har jeg da også haft mine udfordringer nogle gange med og i forhold til mit job og udviklingen som er ens forretning, om det var fornuftigt, at man blev i Faaborg, og man skulle etablere sig et andet sted. Men altså, jeg har også prøvet at overveje det og kigge på det, men jeg kommer hele tiden tilbage, hvor jeg føler, jeg er opvokset, og det er her, jeg synes, jeg hører til. Du har jo også enormt mange relationer i området i forhold til foreningsliv og organisationer, som du involverer dig i. Du har været en del af hele den her håndboldsatsning i Faaborg HK, Faaborg ØH. Du er aktiv i badmintonklubben, i tennisklubben og nu også i det her musik og kultur Faaborg. Hvad er det, der gør, at du, jeg kan ikke sige råder dig ind i så meget, men er så aktiv ved siden af jobbet, som du er? Grunden til, at det egentlig involverer mig i de her ting, det er jo fordi, jeg kan mærke, at der er en enorm energi omkring det, og så er det her med, at der er nogle ting, man har talt om i mange år. Blandt andet det her musik og kultur Faaborg, som Henrik Poulsen også er en del af. Det har vi talt om i mange år, og nu er ligesom kommet det her nye kulturhus, som der er færdigt lige om lidt. Og der er muligheden, og så er det bare fedt, når der er så mange mennesker, der brænder for noget op at stå. Det synes jeg, at det giver mig utrolig god energi. Så har vi taget turen til Krogsbjergvej. Vi står ude for nummer 17, og her er Ole Billum i gang med et af sine seneste projekter. Det er nok ikke, fordi det er så erhvervsrelateret endda. Ole, hvad er det, vi står foran, og hvad er det, der skal ske her? Jamen altså, vi står jo foran en hal, der ser et mislighold ud, men bliver shined up her fra 1. november af, hvor jeg overtager den. Og i den ene ende her, hvor vi står, der skal være vores tømmerafdeling for vores tømmerforretning for deres værksted, og i den anden side, der får vores ejendomsservice deres afdeling til maskiner. Og i den bagerste del af hallen laver vi en indendørs tennisbane. Men det er jo altså ikke fordi, at du skulle kunne stå i tørvejr og spille bold op ad væggen selv? Nej, det er tanken, at Faaborg Tennisklub, man booker banen ind igennem Faaborg Tennisklub som bane nummer 7. Vi har 6 baner i Faaborg Tennisklub, så den her det bliver indendørs bane nummer 7 af tanken. Og så kan man spille heroppe i godt lys og i varme, i 18 graders varme, og et underlag, som der er et af de eneste i Danmark, der er lavet indendørs, der kommer så tæt på grus som overhovedet muligt. Men hvorfor er det, du vælger at kaste så mange penge efter sådan et projekt? Jamen altså økonomisk set er det ikke nogen hemmelighed. Det er det ikke for økonomien eller for pengenes skyld, at man gør det her. Det er min egen passion for sporten, og for jeg synes, det kunne være sjovt at skabe det her. Det er ikke med forretningsmæssige øjne at gøre det her. Det er nødt til at slå fast. Men jeg synes, det kunne være rigtig sjovt, at mange mennesker kunne komme her, og vi kan spille tennis hele vinteren. Og det er vel også din passion, der gør, at du har lagt så mange penge i musik og kultur Faaborg, som du har. Det er i hvert fald det, jeg har hørt dig sige tidligere. Nu har jeg jo selv fornøjelsen af at være med i den forening, der skaber alle de her koncerter og arrangementer i Helios. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, har ikke været det på noget tidspunkt. Det er dig, der økonomisk understøtter de her aktiviteter. Hvorfor har du valgt at bruge nogle af dine penge på lige netop det?
Jamen, jeg synes det er et fantastisk projekt, og vi har talt om det i mange år, og vi får nogle fantastiske kunstnere til Faaborg. Vi får nogle rigtig gode aftener, hvor der er en masse mennesker, der brænder for det her, og bruger mange timer på at få det skabt, for at lave nogle oplevelser for andre. Og det synes jeg, det giver en rigtig god energi, og det betyder meget for mig at være en del af, at folk brænder for sådan nogle ting, og vi kan lave noget, der er måske ikke 100% forretningsrelateret hele tiden. Det gør jeg mange timer hver dag, men det her, det er jo en del af vores fritid, og vi er nødt til at bruge vores arbejdstid på det en gang imellem også for at få det til at lykkes, men jeg synes, det giver rigtig god mening. Nu laver du sådan nogle små ting som det her, der giver noget energi i hverdagen, men hvad der ellers er af helt store drømme for fremtiden, det tager vi lige et blik på om et øjeblik. Ja, så har vi hørt lidt om, hvad der fylder både arbejds- og fritidslivet for Ole Billum Jensen i øjeblikket. Vi skal lige runde af med at tale om fremtiden. Du har tidligere fortalt os, der ligger ikke nogen strategi i forhold til dit firma, dine firmaer, når du bliver 50, ligesom der gjorde op imod de 40 år. Men hvad er der ellers at drømme på det personlige plan herfra? Hvad vil du gerne opnå i løbet af de kommende år? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål, men jeg vil egentlig gerne opleve at have det godt, og bare egentlig nyde livet på en lidt anden måde, end jeg måske har gjort det tidligere. Jeg synes, jeg giver mig selv nogle andre friheder, end jeg har gjort det tidligere. Altså, arbejder ikke helt så meget, som jeg har gjort, og selvfølgelig den her nye tennishal kommer jeg nok til at være en stor kunde i den her hal, fordi jeg tror, der er blevet mange timer, jeg vil løbe derop og prøve at blive lidt bedre til tennis. Men altså ellers, jeg har ikke sådan en eller anden drøm om at bo fast i udlandet eller de her ting, men altså stadigvæk nogle rejser kunne jeg godt tænke mig. Der er mange steder, jeg godt kunne tænke mig at se og komme hen, og det er nok det tætteste på drømmene lige i øjeblikket. Bliver du gammel i Faaborg? Ja, det er jeg rimelig overbevist om, at jeg gør. Fordi at jeg kommer til København, fordi jeg skal besøge min søn, og kommer til Odense og de andre store byer, fordi jeg skal besøge nogle venner eller rundt mit job. Når jeg ligesom skal slappe af og have det godt, så er jeg jo hernede, og især om sommeren, der elsker jeg at være her. Der er det jo fantastisk at være i Faaborg, det tror jeg alle synes. Så er der selvfølgelig nogle vintermåneder, hvor det er lidt noget andet, og der må vi finde på noget andet at lave. Så det tror jeg, når vi spørger mig det, så bliver jeg nok gammel i Faaborg her.